heste, der bare skal blive bedre til det, gør. Men vi får rigtig mange heste ind, hvor tingene er gået lidt galt. Enten fordi de aldrig har lært det rigtigt, eller fordi de har haft nogle dårlige oplevelser og lært at opføre sig på en lidt mere uheldig måde. I dag der har vi nogle lidt forskellige heste her. Jeg selv tager udgangspunkt og er uddannet inden for Monty Roberts system, en amerikansk hestetræner, som har taget inspiration i måden, de amerikanske mustanger lever på, og hvordan de kommunikerer med hinanden. Alle heste har det samme kommunikationssystem. Det, der kan være forskel nogle gange, det er, at nogle reagerer lidt hurtigere end andre. Og vi vil sige, at nogle ting ved de lidt tungere racer, som mormor her, de vil reagere som stærkt og med deres kræfter, men ikke i det højeste tempo. Men så er der andre ting, de kan gøre, og det er, når de gerne vil have deres ben, det kan godt foregå rigtig hurtigt. Der har fuldhedshesten ikke noget at lade jyden høre, hvis det er, at man har et problem med sine ben, så ved man godt, hvor man skal have den henne. Og det er derfor, mormor, hun er her i dag. Hun er elevhest på Hanne Rideskole eller Rideskole, og går handicap og er en rigtig dejlig hest. Men et eller andet sted i hendes 8-årige liv, der er der sket et eller andet, som siger, der har lært hende, at det der med at få ordnet ben, eller få ordnet hårde på sko, var en rigtig, rigtig dårlig idé. Så smeden skal have hjælp af snore og bedøvelse og ting og sager for at få det gjort. Og det er jo ikke holdbart i længden. Det er hverken sundt for smed eller for hest og skal igennem det. Og det er derfor, at i dag vi har valgt, at mormor forhåbentlig hun skal lære, at det er ikke så slemt at få ordnet fusser. Fordi problemet er, at det er selvforstærkende. Det er godt skal. I kan godt se der, at det tager lidt længere tid inden bevægelsen når ind til mormor, men jeg forventer så heller ikke, at hun springer tilbage, ligesom en fuldblodshest. Jeg starter processen for Lotte, som er her fra Hanne Rideskole, som skal lære at løse det her problem. For det er det, i dag drejer sig om. Det drejer sig ikke om, hvad jeg kan. Det drejer sig om, hvad jeg skal lære folk selv at gøre, når de kommer hjem. Og derfor så skal vi have startet en proces. Men det er klart, når jeg hører historien på mormor, så er jeg godt klar over, at jeg kan ikke lige stå på sidelinjen og sige, Lotte gør lige sådan, og så fungerer det. Jeg er nødt til lige at få fundet ud af, hvor meget skal vi gøre for, at mormor hun bliver nemmere at håndtere. Og I kan se allerede nu begynder hun at reagere en lille smule bedre. Det jeg har gjort, jeg har i stedet for at have trætsen på hende, som hun kom med før, så har jeg givet hende en dulegribe på. En gribe, som er designet af Monty Roberts. Og det er for at undgå for meget pres op over nakken på hesten, når vi lægger det på næseryggen i stedet for. Så der er stadigvæk en konsekvens, hvis hesten ikke hører efter, eller ikke følger med os. Vi vil gerne have, at vi kan holde hesten, vi ikke skal bosse med den. Eller hvis der er mange af jer, sikkert har prøvet at stå ved siden af en hest, og der står fra jer. Og så kommer man til at læne sig ind i den, og så lander den bare i brud. Og jeg kan godt forestille jer, hvis mormor her, hun lander sig ind i jer, fordi I ikke gør ret mange dykker i os. De var super dygtige. Så var du lige der to, du var også til at gå tilbage. Ja, det var godt. Sådan her. Og derfor vil jeg gerne have sådan en grin, fordi jeg vil ikke ind i den her kamp, hvor mormor hun går, og jeg går sådan her for at holde kampen. Det har vi set, det sker nogle gange med de store heste, også med ponyerne. Og der er det så, med den her, der har jeg den her mulighed. Hvis hun vælger at gå, men nu er jeg jo så smart, jeg har sat en lille kur op, så hun går ikke så langt, hvis hun kunne gå fra mig. Netop fordi jeg kan give hende friheden til at prøve, hvis hun bliver træt af mig, når vi begynder at lege med sten. Og så tager jeg ikke limen, og så snor løs lige med det samme, så hun finder ud af det, hvis hun følger med og står pænt. Der er ikke nogen, der rykker i den, men hvis hun ikke hører efter, hvad jeg siger, så bliver den her frem. Så hun kan selv vælge, så når jeg vil gerne hende til at bakke, så læner jeg mig ind her, og så giver jeg hende let klip, og hvis hun ikke hører efter, så glemmer jeg over. Og det gør jeg igen, indtil hun flytter sig. Og når hun flytter, så klipper jeg med det samme, og siger, hun er dygtig, så kommer jeg igen. Fordi jeg vil gerne have, at hun gør det, uden jeg skal rykke i hende. Ja, og kommer vi lige frem igen, og gør det igen. Så jeg skal have et redskab, hvis vi skal arbejde med hendes ben, hvor vi kan holde hende, og vi kan ikke give hende reprimande, at vi ikke skal have hende bundet. Ja, sådan her. Godt. Ja, lidt tilbage. Fordi det er vigtigt, at det ikke er noget, der gør ondt, men det er bare irriterende, og det er jeg meget.
lige passe på sig selv, for vi skal bare lige se, hvor slemt mormor er med at få løftet ben, inden vi går i gang med at træne her. Og jeg har taget fast med, fordi jeg har så godt minde lidt om en sned. Så det hjælper ikke noget at tage en af de små piger med, fordi det giver en anden reaktion. Jamen, det er ikke godt til nogen. Det er lidt mærkeligt at stå og sige det. Først kører du bare hænderne over, så du har det godt med dig. Det er igen det der med, sørge for at pulsen er nede, der er ro på. Vi skal ikke have en hest, der siger, åh nej, nu skal vi til at røre på ben, jeg kender den her. Vi skal have en hest, der siger, okay, hvad er i gang med, det er egentlig meget vigtigt. Og det tager en anden tid op. Og især, jeg har en løs snor hele tiden. Det jeg vil gøre, fordi hun er ikke god nok endnu til at vil bakke, fordi normalt vil jeg bakke hesten, den laver noget, når man skal løfte ben. Men der er hun ikke god nok til, at jeg kan være sikker på, at jeg vil dreje hende, så hun drejer bagparten væk fra neden, eller personen, der løfter ben, så hun ikke får en chance for at slå, men også for, at der sker noget, så hun skal have fokus et andet sted hen. Så det vi gerne vil have gjort, det er, vi vil ikke decideret straffe hende for at gøre det, men vi vil ligesom sige, du får ikke noget ud af det, søde ven. Jeg er lige helt til at stå over min balance. Har hun stadig kramper? Nej. Ja, men det er derfor, vi skal gøre noget, hesten er god til, så man kan få en drømme for at gøre noget godt, i stedet for kun gå til de ting, der er problematiske. Nu kan jeg gå på, så den slår efter. Jeg har ikke en til når hun står og fasten lige op til forbenet og roser den for det. Vi skal belønne for at få se for at gå væk. Når hun går væk, så bliver vi ved. Så hun begynder at slappe af, og så kan vi begynde at arbejde med opgaven. Og det er jo ikke rart at få tæerne ind under, når hun stamper i gulvet på den måde, især hvis hun står på et spændgulv. Dygtig. Sådan. Ja. Ja. Vil du gøre det en gang til? Jeg flytter hende lige et tilbage, sådan. Nej, det var ikke så godt. Det var knap så heldigt. Vi tager lige et skridt tilbage igen. Bare lige sådan. Fordi nu kan vi hen til at arbejde med opgaven. Super. Ja. Perfekt. Så Sebastian, det må du gerne tage den næste arm, fordi det er jo det her, vi er så smarte. Vi gider ikke sparkes eller noget som helst. Og vi vil gerne have lavet det her stykke arbejde, og ligesom lære hende, at jamen, der sker ikke noget, og du skal stå på 3 ben. Når det er bagben, at du har fundet ud af, at du er stor og stærk, og kan slå med de ben ned i jorden, for hun er jo meget sød, fordi på nuværende tidspunkt, der siger hun bare, giv godt lade være. I stedet for nogle heste går, der siger de med det samme, I kan jo ikke godt skride eller dø. Og der er hun sådan meget lykkelig omkring det, selvfølgelig er man insisterende, så kan det godt være, at hun bliver sur på os. Okay, du starter bare med at lige introducere hende til hånden, så hun kan bange for hende. Og se, det er jo det i det. Hvis du træder på den, eller sparker til den, det sker der egentlig ikke så meget. Og derfor så kan vi blive mere insisterende og følge med meget nemmere, også uden at Sebastian han ødelægger sin ryg. Helt vildt. Og det kan godt være, at vi kunne komme til at arbejde med et ben. Men så får du nogle idéer til, hvad du skal. Og nu er det, jeg skal have fundet ud af, det er fint, ja. Det, jeg skal have fundet ud af, det er jo, om du skal lære at stå ved hovedet, eller du skal lære at være ved benet. Fordi det er jo det, I skal være 2 om at lave den her opgave. Det var flot, ja. Hvor ser det ud, mormor. Ja, du prøver at blive der til. Nej, der røg Sebastians fingre lige. Det var ikke godt. Hvad er det, du har lavet fingrene af? Sebastians Aner det ikke. Det er helt vildt komplet lige om det starter. Og man kan godt se, som armen den reagerer. Det er ikke sjovt at have fingrene dernede.
står her, hun bliver lidt irriteret på os. Så bliver det mindre og mindre, hendes reaktion vil blive mindre og mindre aggressiv, og så vil hun trappe op igen på et tidspunkt, når hun finder ud, at hun ikke kan undvige. Men så vil hun blive sådan lidt, om det er ikke så slemt. Ej, der røg der en tommelfinger. Men I kan godt se hele ideen med, at hun ikke... Hallo? Du kan godt lige gå i skridt tilbage med. Sådan. Da du mærker ned på den her, han skal nu, så du mærker, om hun havde noget irritation i hovedet. Ja, okay. Ja. Det er jo også en af tingene med mange af de tunge racer, at de har en kronisk irritation i huden, og det er ofte det, der gør, at de står og slår med hovene. Og det kan nogle gange gøre, at de bliver lidt ømme, og det er derfor, at de nogle gange synes, det er rigtig træls at få en sko på, fordi hvis man står og tramper ned i et gulv, så kan man godt blive øm både i led og i selve hoven. Det kan være, jeg tror bare at tage den væk et øjeblik, fordi hun ikke har reageret, så er det okay, så lige rosen for det, fordi hun har hverken trampet eller slået efter dig. Så prøver du bare at komme igen. Det er igen det der, vi skal hele tiden lede efter noget godt, vi kan rose hende for. Og lige nu her, der er hun rigtig, rigtig fin lige i det her sekund, fordi der bøjer hun benene med uden at gøre noget. Det er så knap så heldigt, når hun sætter det så hårdt ned. Sådan. Og mormor. Ja, det var flot. Nu tager den bare væk igen. Fordi der løftede hun, godt nok fordi jeg flyttede med hende, men hun løftede benet, hun gjorde det uden at trampe ned i jorden. Og det skal hun ligesom have kodet ind i sin hjerne. Det er faktisk en god ting at gøre. Og derfor belønner vi hende øjeblikkeligt for det ved at give hende en pause. Heste lærer bedst, når de er i bevægelse. Når de står helt bomstille, så kan de føle sig fanget og fixeret. Og derfor så har de ikke nødvendigvis accepteret opgaven, men de har fundet ud af, at de kan ikke gøre noget ved det andet, og det går bare til. Men vil du lige lade dem få fordøjelsen ved at bevæge sig, så tænker de lige over, men hvad var det egentlig, jeg gjorde, der gav mig den der frihed til, at jeg må gå en omgang. Det var godt, ja. Prøv en gang at se der. Det var et lille, du ser der fussen ned. Vi lader lige Sebastian gøre det nogle gange mere, og så vil jeg have dig ind med hånden her, så vi kan se, om du kan få en god timing med det. Det var godt, mor. Og så er han hurtigt tilbage til at klæde det. Og det er egentlig dejligt, at han står og knupper det her lige over. Ja, men det skal også kunne løfte det. Ja, det er ikke nok, at han klør det. Er det bare så dejligt? Det er bare god at blive kløet dernede. Så er det bare dejligt, hvis hun også kløder neden under hoven, så vi kan få lov til det. Er det godt? Og det er en typisk bevægelse, som heste med irritation i huden har på bagbenene. Det er bare det der, når hun skulle gerne kunne ligesom også i superhesten. Det var godt. Det var godt. Ja, det er jo lidt svært for smeden at nå at lave noget med en sko så hurtigt. Hun gerne lige op lidt længere, ikke også? Ja. Og det, der er vigtigt for os, det er at skifte hestens adfærd en lille smule, så den får lyst til at arbejde med opgaven. I stedet for, at den prøver at undvige. Nu kan I se her, at hun har holdt op med at dreje væk fra ham. Og det er ikke fordi, jeg har gjort vildt meget. Jeg har jo ikke forhindret hende i at dreje væk. Men jeg har forhindret hende i at slippe for opgaven ved at dreje væk. Jeg prøver lige at flytte den bagdel tilbage. Sådan, ja. Det er super fint. Fordi hvis du nu, altså lige lidt frem til verden. Hvis du kan komme til, jeg ved godt, det er svært, når hun sætter ned, men når du har den op, hvis du hurtigt kan gå fra at holde poden til at holde hælen af sko og hov. Fordi det er klart, at der er en vis irritation ved at holde på huden, når hun har det her irritation. Så hvis man kan komme ned og få fat i hoven, uden at blive trådt over nallerne, og det kan vi jo, fordi vi har vores lille instrument her, så kan det være, at vi kan få en overstå, hvis vi kan slikke lidt skat. Ej, du må ikke træde mine fingre i stykker. Det kan være, at jeg skal bruge dem igen, men. Sådan, ja. Det er godt. Det er godt. Så jeg flytter hende lige lidt, så hun løfter den. Ja. Hun skal bare have en håndindlæg i sin sko. Jeg synes det godt, når mine fingre ser lidt skadet ud efter. Mormor, det er ikke sødt. Sådan, flot. Flot, flot. Jeg går lige en tur.
Fordi det der med at finde ud af, hvordan bliver det nemmere for hende at gøre det. Og jeg prøver hele tiden at få hende til at stå, så hun er nemt ved at løfte hende. Og det er jo så det gode ved hende her, det er, hvordan er hun at behandle ben på? Ja. Hun er bare ked af at løfte dem. Ja. Dygtig. De var dygtige. Og så kigger hun lige rundt, og alle har set, jeg var bare så dygtig. Ja, det var godt. Nej, er du ikke fuldt med dem? Nej, det var ikke dygtigt. Kan I se, hvordan det er, ligesom jeg sagde før, og så bliver de rolige, og så begynder de at stresse lidt op igen, fordi nu kan hun se, at det er ikke godt nok. Jeg gjorde noget godt, men det er ikke godt nok, det bliver sådan lidt, jeg ved godt, at jeg skal, men jeg kan ikke helt overskue det. Ja, nu kører jeg igen. Ja, det er dejligt. Nu har det dejligt. Så er den super fint. Okay, vi lader lige Lotte der lege lidt med imens, fordi så hvis vi kan nå at tage den et trin længere her, så overtager du. Jeg tror, ved du hvad vi gør, Sebastian, først? Så løfter du ben til Lotte med armen. Så Lotte, hun kan mærke, hvordan det er at løfte sine ben. Og så Lotte, så må du gerne sparke lidt med dit ben, så du kan mærke, hvad Sebastian gør. Ja, der skal du tage fat i mormor. Så kan du føle dig lige med mormor. Og du kan se, at han hviler den på benet, ikke også? Det er fordi, han holder hårdt fat i den. Men det er det at den på benet, sådan, så man føler sådan nogenlunde med. Og nu er det jo så godt, at der er lidt mere at holde i der. Men til at begynde med, så ærer du den bare med den. Så ser du ned ad benet og sådan her væk. Ned ad benet og væk. Lige nogle gange, så du får fornemmelsen og kontrollen over det og mærker vægten af den, inden du begynder at lege med at løfte den. Det er virkelig det her. Skal vi ikke gøre det hver dag? Ja. Og du må gerne køre helt ned til over. Og nu går vi jo helt ned i babyskridt her, ikke også? Fordi at Lotte hun skal lære, hvordan man vil gøre, hvis det var en hest, der slet ikke kunne tåle at få rørt ved benene. Og her der har vi jo en helt, altså en indlært adfærd, ikke også? Det er jo ikke fordi hun har fundet ud af, hvor er det farligt, eller troede det var farligt, at løfte ben og aldrig lært det. Det er jo simpelthen fordi, det har været ubehageligt for hende på en eller anden måde. Og så har hun lært, at hendes styrke og hendes hurtighed kan gøre det. Sådan. Så må du gerne prøve at se, om du kan løfte lige så stille og roligt bare fremad. Og hvis du ikke løfter den, så skal den lige så hårdt. Men hvis du ikke løfter den, så flytter jeg hende lige, så løfter hun det. Sådan, og så prøver du bare at følge med. Sådan, super. Godt, og det gør du bare igen. For vi vil gerne have det sådan, at du egentlig kan løfte den op med den krog der, ikke også? Sådan, super, du går helt op og roser hende. Det var rigtig fint, og det der tykke slikke hun også lige lidt. Hvor var jeg egentlig sej, siger hun. Og du prøver bare igen. Nej, det var ikke så dygtigt, fordi der gik hun væk fra dig, ikke også? Så der går du bare med, du lægger den over på siden af hende, og så når hun står stille, så kører du den væk. Og så går du hen og roser hende nu, fordi hun står stille. Fordi det er okay, når hun løfter benet, og du kan følge med, men når hun løfter benet og går væk fra dig, så er det ikke så godt, fordi det ja, så dygtig er du heller ikke endnu. Ja, og det var godt. Det var godt. Nu tager han lige lidt ind i midten igen, så vi ikke bakker ud i hegnet. Ja. Du skal huske at stoppe med mig, hvis du stopper. Ja. Ja, hvor godt. Sådan. Nu begynder processen at
når hun tramper ned i jorden, så skal du være der med det samme. Så det er ikke acceptabelt. De skælder ikke ud af det, men hun får bare ikke noget ud af det. Fordi så skal hun bare tage den med det samme, når hun løfter den pænt og sætter den pænt ned. Sådan, vi tager den bare igen nemlig, og vi tager den igen. Og det er det der med, at man skal lære, fordi heste, ligesom os, de lærer det positive og negative forstærkning. Og negativ forstærkning, det er, at når vi har en til hjerte, det er næsten okay, en negativ stimuli for hesten. Du skal ikke lave det der hestespark, så er det været fint, når vi laver en stimuli, der. Det er godt, du nåede væk, inden hun lavede det der efter en, for ellers så skulle du have været i gang igen. Og skal være hurtig her for at nå at rose sin. Nej, nu inden vi tager den med, så vil jeg lige forklare det her med negativ og positiv forstærkning. Positiv forstærkning tror jeg, at vi alle sammen er rimelig okay med. Det betyder simpelthen, at hesten den får en belønning, enten verbal eller berøring, eller en godbid eller lignende. Nu bruger jeg helst et godbid, for det kan det forvirre hele indlæringsprocessen. Og negativ forstærkning, det er, når vi pålægger en stimuli i en eller anden grund. Det kan være et tryk, et træk, eller her, som vi løfter benet. Når hesten gør det rigtigt, så skal stimulien fjernes øjeblikkeligt. Det er det, vi kalder en negativ forstærkning. Og så kan du godt se, at hvis hun gør noget negativt, du trækker dig med det samme, så hun forstærker, så tænker hun, det er det, jeg skal gøre, det er det, der er rigtigt for mig at gøre. Og det er derfor, at vi følger med, når hun går væk, og vi bliver der, når hun slår. Så når hun gør det rigtigt, så må du gå væk, for det er det, du skal rose. Når hun gør noget, der ikke er så heldigt, som at gå væk fra dig, eller sparke, eller trampe hårdt, så skal du blive der. Og så skal du gentage øvelsen, indtil hun ikke gør det. Okay? Du må gerne gå tilbage og tage den igen. Ja, du tager den igen. Ja, det er næsten okay. Fordi selvom det sådan virker lidt tilfældigt, så tester hun vandet, hun prøver sådan. Og vi så jo alle sammen, hvordan hun startede til at begynde med bare det mindste, vi tænkte på at røre ved. Vi prøver lige en gang til. Det har det jo godt. Nej, det var jo godt. Ja. Sådan, det med sukker, men det synes vi er rigtig træls. Sebastian, hvor langt har du med at prøve med hånden? Det er bare lige for at runde af med lige at tage den et skridt længere, ikke godt? Men kan du ligesom fornemme, hvad det er, du skulle gøre? Fordi jeg ved godt, at det ville være rart, hvis du kunne løfte alle benene og bare stå og daller med dem, ikke også? Men det er klart, når hun har gjort det i længere tid, så hun forstærker sig selv, hver gang hun har sat foden ned. Og det, der er vigtigt her, som jeg, der står udenfor og tydeligt kan se, det er, når den ikke løfter benet, så hjælper jeg, så du ikke skal rykke for hårdt til lige at rykke den, eller tage et skridt frem, alt efter hvordan hun står. Kan jeg ikke nok koncentrere mig? Sådan, super dygtig. Og det er okay, at hun sætter benet ned der, når hun ikke slår eller tramper hårdt. Sådan. Ja, det var lige hurtigt nok, at sætte ned på det. Okay. Ikke skubbe. Jeg synes også, du er meget dygtig, men du står rigtig dårligt nu. Ja, det var fint. Jeg går lige en omgang med hende, fordi der trækker hun lige lidt op. Og så går vi til lidt. Sådan nu. Det er jo dygtigt. Nu vil du lige gøre det pænt væk, så kan du gøre endelig at blive her hele eftermiddagen. Jeg tror, folk vil glæde sig, hvis du skal kigge på dig, selvom du er smuk. Det er jo sådan noget, der er rigtig svært for os, fordi vi vil have med hjem. Vi synes, at det er smadret skægt, det her. Ja, det er jo godt. Og se, vi sidder der og kigger lige på den lille træk, den lille bitte ting. Vi leder hele tiden efter noget, vi kan rose for. Og rigtig mange andre, de leder efter noget, vi kan skælde hesten ud for og i rettesætte den hele tiden. Men vi prøver hele tiden at finde ud af, yes, der var lige noget, vi kunne rose for. Det kan godt være, at det kun er en lille bitte ting. Men det er så skønt at kunne sige, ej, hvor var du dygtig. I stedet for at sige, kan du så holde op med det her? Vil du nu stå ordentligt, og du skal også kunne, og jeg ved, du kan. Det gider vi ikke. Vi vil meget hellere stå her og vente på, yes, nu gør hun det rigtigt, og så rose hende for det. Og det er den attitude, vi nogle gange mangler, fordi i vores hverdag, ja, det var godt, i vores hverdag, der har vi så travlt, og der er vi presset, og det skal gøres, og nu er det her, og nu kommer sleden, og nu skal det ene og nu det andet, og nu er skoene ved at falde af. Og det er der, det er problematisk, så derfor vi skal bruge lidt tid. Og
Og det er faktisk utroligt godt for os selv, og vi har det rigtig dejligt bagefter. Så det er sådan en rigtig god selvudvikling at arbejde med sådan nogle heste som det her. Sådan. Vi prøver lige en gang til at se, om vi kan få en rigtig god en her. Det er musmus. Nu står hun rigtig dårligt på sit forben, så jeg rykker hende lige et stykke her. Okay. Sådan, ja. Nu gør du det rigtig flot. Rigtig flot. Ja, hvor er du dygtig. Det var da ikke flot. Det er heller ikke flot. Det er bestemt heller ikke flot. Så, du. Ja, det kan godt. Det kan godt. Det er meget godt. Ja, når du godt kan. Ja, vi skal stille, ikke også? Vi har lige stille. Kører det? Ja, det kører. Det må da ikke gå for faste. Det er hun da ked af det. Sådan, ja. Ja, du kan bare se, det er et rigtig stort projekt, du har taget dig her, ikke også? Men det er i guld værd, for du kommer til at gøre det, fordi hun, som I alle sammen har sagt, det var hun er god i hovedet. Det er hun. Hun har nogle rigtig trælse ben, når de kører, og det irriterer hende, når hun bliver ømt i sine fødder af at stå og stampe og sådan noget, ikke også? Så det er en enorm cirkel, hun er i, og hver gang hun slipper, jamen hver gang, så bliver det en stærkere ønske om at udføre den adfærd. Vil du prøve med hånden lige en enkelt gang, inden vi slipper hende ud? Og igen, når hun stamper, så kører du den bare op til halen, så du går ikke helt væk fra hende. Og jeg kan se, at du har fornuftig fodtøj på. Det kan jeg godt lide, når det er sådan en dejlig stor bil. Nej, brug den anden hånd. Prøv en gang at sætte din hånd herop. Fordi når du har din hånd heroppe, det træder ud imod dig, så bliver du skubbet væk. Så du tager den bare, fordi du er ikke noget, når du skal rense den eller noget som helst. Du skal bare have en lige til at løfte den, og når hun løfter den, så får hun belønning. Og du tager bare igen, nemlig. Sådan. Nej, det er jo ikke så smart at tage sin anden sko af. Det er jo godt, ja, hvor er du dygtig. Ja. Du skal op for det bare igen. Du må ikke gå, og du bliver bare ved igen. Og det er derfor, det er godt at øve, hvor der er ro på rideskolen, og hvor I kan have hende ude af boksen, når hun ikke står på en plads. Nej, det må man ikke. Ja, så har du det fat i dig, du må ikke bøfle. Det er jo ikke. Nej, sådan, det var godt. Ja, man må ikke. Sådan her. Nu begynder hun også at være fyldt op, ikke også? Nu begynder hun at blive urolig på mange områder. Jeg går lige en omgang med hende, fordi nu er det ved at være jeg har stået stille her, og de piller mine sten og det samme ben hele tiden. Og det er jo klart, at det er en træningssession derhjemme, så vi vil alternere, vi vil skifte fra ben til ben hele tiden, så vi ikke bare bliver ved med at gå på det samme ben, fordi det bliver for meget for deres hjerne. Så det er igen der. Du skal hjem og lave dig sådan en arm. Og den laver du simpelthen af. Der var en af mine kollegaer, som havde en rigtig god idé over i Sverige. Og det var at tage en vandslange og så noget af det her faste skum, man bruger til vinduer. Og så fylde den vandslange op, og så husk at bøje den, inden det bliver stift. Så den bliver bøjet, og så kan du lave den en lille smule større, ikke også? Så du har en lidt bedre krog til det. Og så bare på et kosteskaft, og så noget blødt skumgummi eller lignende udenom. Og så selvfølgelig en god handske med noget vand eller lignende i, så den er blød. Fordi der må ikke være noget hårdt, der kan gå ondt på hende, hvis hun slår den. Det skal være blødt, og heste kan som regel heller ikke lide at slå i noget, der er blødt. Du tager lige sidste gang, jeg har jo svært ved at slippe det, men de er meget undskyld alle sammen. Altså, det er jo her. Det er godt. Ej, du skal stå op i benene, så kan vi ud. Det er godt. Og læg mærke til, det er meget vigtigt. Ja, hvor er du dygtig. Hvor er du dygtig. At jeg har ikke hårdt fat i snoren på noget tidspunkt, når jeg står heroppe, men når hun bevæger sig, så tager jeg hurtigt fat. Og det er enormt vigtigt, at du ikke har en hjælper, der står sådan her og holder i hende. For det første, så bliver hun irriteret, og for det andet, så puller hun bare afsted med dem, uden nogen som helst bremse på. Så det er vigtigt, at hun står med en god løs snor, så hun kan få en reprimande, når det er, hun går frem. Fordi der er få ting, som vi fortæller vores heste, når vi træner dem, og det ene er, at de må ikke rende os ned.
vores personlige område, de kan stoppe, men vi vil invadere så heller ikke dem, og det er enormt vigtigt, at vi husker på, at hesten den skal lade være med at rende folk ned. Synes du har fået noget, Lotte, du kan bruge? Det er godt. Og ellers så ved I, hvor jeg er henne, så må I jo lige slå på tråden, hvis I skal have lidt mere hjælp til hende. Og jeg håber også, at publikum har haft glæde af det her. Jeg har syntes, det har været dejligt at arbejde med Norma. Og prøv en gang at se, hvordan hun kom ind, og til nu her, jeg rører næsten ikke turen, og jeg beder hende om at bakke tilbage. Så hun har flyttet sig rigtig meget. Selvom vi ikke kan ringe til sneden og sige, kom og give hende sko på i morgen, så er vi kommet et godt stykke, og vi har fået en bedre forståelse for hende. At hun skal bare have plads til at lære de her ting. Ja. Og jeg håber virkelig, at Lotte og Mormor får styr på de her ting. Den næste hest, vi har, eller pony, den er spændende på en lidt anden måde, fordi den er under tilvedning, og den har besluttet sig til, at tingene kommer ovenfra. Det er ikke nogen god idé. Og det er lidt svært at ride hesten nedefra. Så vi prøver at se, om vi kan hjælpe. Jeg tror, det var Maria, der kom med at se, hvordan kan hun komme op på ryggen af den, uden at hun bliver slået til lirakassemand. For det er jo det, der er vigtigt. Vi kan sagtens finde nogle modige folk, der sætter sig op, og så får de en ordentlig bukketur rundt. Men det er jo altså ikke os alle sammen, der har de evner eller lyst til det. Og derfor så skal vi jo også kunne ride de heste til, uden at vi skal have spændt nogen fast på det. Ofte også, så vil vi typisk bruge en dukke eller lignende til at gøre det med. Og det er jo simpelthen fordi folk de betaler for vores tid. Og hvis vi skal bruge 14 dage på at få en rytter op på hesten, jamen det er folk lidt ked af, for så får de lidt mindre træning i den anden ende. Så de vil gerne have, at vi kommer hurtigt på ryggen af dem, og derfor bruger vi nogle gange en dukke til at hurtigt få dem vendt til noget ovenfra.